Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi pranke nogle folk. Vi har tænkt os at lave 2 pranks. Ja, den ene er, hvor vi så skal stjæle den her cykel, hvor vi så putter den her lås på hernede, så vi så bærer den, og så, ja. Så Og den anden er den der, hvor ligger Netto, og så går man den anden vej. Det var ham, der fandt på det. Ja, nu skal vi ikke bare gå i gang med det. Vi ses. Netto. Jeg ved ikke, hvad det er faktisk. Altså, jeg tror, du skal den vej, men... Jeg ved det ikke, men du må ikke lytte til mig. Hvordan kan du stå herude efter en Netto? Ja, det var så Netto-pranken her. Ja. Han svarede så meget mærkeligt, at han kiggede på det, mens det gik. Altså. Nå, lad os komme i gang med den anden prank. Lad os komme i gang med den anden. Ja. Ja, det var så den her video. Ja, smid et like. 5 likes, så laver vi en ny video. Ja. Håber I vil se rigtig meget med, og husk at abonnere og like. Det vil vi blive rigtig glade for. Ja. Ja. Vi ses. Vi ses YouTube.